Hej. Kender du det der med, at man i en eller anden anledning skal rejse sig op og holde en tale, sige noget sådan i offentlighed, familiefest eller hvad det nu måtte være, og så bliver man bange for, at det går galt. Men ved du hvad? Det behøver du ikke være bange for jeg kan garantere dig for, der er altid et eller andet, der går galt, når man stiller sig op og laver noget foran andre mennesker. Og det skal man egentlig ikke være nervøs for. Det, som man skal i stedet for, det er, at man skal lære at håndtere, at der er noget, der går galt. For det gør det altid. Og det kan du lære på det kursus, som jeg laver på Højskolen Marielyst. Kurset hedder Lær at fortælle historier og holde taler. Og vi lærer det ved at lave praktiske øvelser for hinanden, sammen med hinanden, i, som det hedder, et trygt rum. Vi øver simpelthen, for det kan trænes frem. Det der med at stille sig op og holde taler. Du kan øve dig i det. Lær at fortælle historier og holde taler. 19. oktober til 1. november i år. Kom og meld dig. Det bliver et skide sjovt kursus, og du lærer noget af det.